Vi vil gerne lave et forsøg med diesel og benzin, og det vil vi gøre, fordi at vi har læst på nettet, at benzin det er mere let antændeligt end diesel er. Og vores hypotese det er, at benzin det vil tænde hurtigere end diesel. Den måde vi vil gøre det på, det er, at vi har været på tanken og hentet diesel, og så har vi noget benzin her. Og så vil vi bruge de her beholdere til fyrfadslys, for at det ligesom ikke spreder sig for meget. Og så vil vi selvfølgelig huske beskyttelse, fordi det er brandfarligt. Forsøg nummer 1. Og vi vil nu starte med at tænde diesel op, og for ligesom at vi er lidt sikre, så vil jeg sådan prøve at holde så god afstand til det som muligt. Så nu prøver vi. Så vi kan se, så ved første øjekast, der kom der ikke noget i det. Og nu prøver vi med benzin for at se, hvor hurtigt det går. Forsøg nummer 2. Nu har vi lige sat en plade op, fordi vi tror, at grunden til, at vi kunne få ild i det, var på grund af vinden. Så nu vil vi prøve igen. Der sker ikke så meget. Forsøget med pappen som barriere, det virkede heller ikke. Nu prøver vi at dyppe en pind i benzin og derefter i diesel og antænde dem, for at se, om man kan se en forskel. Jeg ved ikke, om den har mistet for meget gas nu. Se. Og nu prøver vi med diesel. Og tænder den op. I vores sidste forsøg, der kunne vi altså se, at det stykke af pinden, der var med benzin, det var mere let antændeligt end det stykke, der var med diesel. Vi kan altså konkludere, at med lidt førstehjælp, der holdt vores hypotese stik, og benzin det var mere let antændeligt end diesel.